Halløj. I dag er vi ude på tur. Ja. Og vi er taget til Jyllands Park Zoo. Jyllands Park Zoo har eksisteret siden 69. Dengang hed det bare Havnstrup Dyrepark og Jyllands Mini Zoo. Dem, der driver det i dag, Ove og Ingrid, har haft parken siden 98, og det er dem, der har ændret navnet til Jyllands Park Zoo. Hvad er det? I parken finder man over 350 dyr, fordelt på 70 forskellige arter. Der var endda flere arter, som vi aldrig havde set eller hørt om, så det var ret sjovt at lære det. I Jyllands Park Zoo har man virkelig mulighed for at komme helt tæt på dyrene, og nogle steder gik vi lidt i en bue rundt om hegnet. Ja, altså, jeg har jo lidt dårlige erfaringer med bartær og nanduer. Tjek lige kortet heroppe til højre, hvis du ikke kender den historie. Er I gode venner? Så for eksempel gik vi ikke helt tæt på de store fugle. Hvad sagde du, de hed? Ej, hvor er den flot. Og inden jeg fortsætter med at redigere, så skal jeg lige høre dig efter, om du har subscribet til vores kanal. Hvis ikke, så skynd dig at gøre det, så du ikke kommer til at gå glip af vores næste video. Og så synes jeg også, du skal følge med her til slut i videoen, hvor vi prøver Danmarks største... Ej, hvor er du cute. Hvor kigger den kun på mig? Den kan godt lide dig, Ottilia. Nu går jeg herind. Er forventningsfuld. Flere steder har børnene faktisk mulighed for at give dyrene lidt mad, da der er spande med foder, som f.eks. gulerødder. Men selvom der står, at der skal være nok til alle børn kan prøve, så var dagens ration hurtigt væk, selvom vi kom kort efter åbningstid. Pas på fingrene. Men så måtte vi jo bare nøjes med at kaste de sidste små rester ind til dem, og det var nu hyggeligt nok alligevel, selvom dyrene virkede lidt skuffede over os. Okay. Så prøv at stikke hånden ind over hegn ned, så den kan komme. Den anden Når man træner med soldyr, så er det næsten altid mad, der motiverer dem til at træne. Hvis man træner med sin hund, så kan det være nok at nusse lidt med dem eller krybe bag ørerne, fordi det er de egentlig fint motiveret for at få fat i. Dyrepasserne laver også præsentation og fodring af nogle af dyrene i løbet af dagen. Blandt andet så vi den her rigtig fine præsentation af deres søbjørne, hvor de viste os, hvordan de træner med dem, så de f.eks. har mulighed for at lave sundhedstjek på dem. Og så ser de den her søde lille baby søbjørn. Er den ikke bare nu, så... Hvad laver du, Ludvig? Jeg giver gederne mad. De er vilde med dig, de står og venter. Hui.
Udover en masse søde dyr, så er der også et lille mini-tivoli, hvor der er mulighed for at køre med et lille tog rundt i parken. Man kan sejle på Sosøen. Der er ponyridning, karuseller og minibiler. Men for at benytte sig af det her, så skal man købe et turkort i informationen eller have småpenge med. Parken er meget handicapvenlig, da der er gode brede stier overalt. Derudover har man i indgangen mulighed for at lege både elkørestol, klap- og trækvogn. Og så behøver man jo heller ikke slæbe rundt på sin medbragte madpakke, som det også er tilladt at have nu. Men hvis man ikke lige er madpakketypen, så kan man altså også godt købe mad og snacks derinde. Smager det godt? Ja. Kan du se, hvor der er hoppepuder henne? Skal vi prøve at se, om vi kan finde derhen, så? Okay. Så følger jeg efter dig. Mor. Der. Skal vi gå efter drengene? Så kan du lige vise dem, hvor det er henne. Hej, Otilia. Er du klar? 3, 2, 1. Fuld fart! Okay, du Der er flere legepladser rundt om i parken, som er lidt et sjovt mix af både nyt og gammelt, træ og plastik. Og noget af det var lidt slidt. Men børnene havde en fest. Hygger du dig, skat? Sikke nogle store fødder. Wow! Du har lange fødder. Ja, store ben. Ja!
Mor, du er højere. Too cute. Go! Parken er rigtig hyggelig og rigtig fint anlagt, men faciliteterne omkring dyrene virker måske lidt små nogle steder, og de mange forskellige sammensætninger på legepladsen gør også, at det samlede indtryk måske virker lidt slidt. Men vi har haft en rigtig hyggelig dag her i Jyllands Park Zoo, selvom parken nok mest er henvendt de lidt mindre børn. Præcis som en gulerod. Så har vi besøgt Jyllands Park Zoo. Vi synes, det var mega hyggeligt. Husk like og subscribe, det bliver vi nemlig rigtig glade for. Og vi ses i næste video. Hej!